Der er en, der spørger, om det altid skal være økologiske, eller hvad, er spørgsmålet. Økologi eller hvad? Ja, eller hvad. Altså, jeg er jo meget stor fortaler for økologi, og jeg vil sige, det er bedre at få en lille økologisk juice, end en stor juice for sprøjtet frugt og grøntsager. Så jeg vil altid gå efter økologi, så vil jeg spise mindre mængder. Generelt spiser vi for meget mad som mennesker på den her planet. Vi spiser for meget, og vi spiser for dårligt. Så det her med at sænke mængden, og så skrue op for kvaliteten, det vil jeg altså slå et meget stort slag for, og jeg vil sige, har man jo ikke råd til økologi, jamen så er det jo bedre at købe dansk frugt og grønt, end at købe udenlandsk frugt og grønt. Og så findes der noget, der hedder The Dirty Dozen, som man kan gå ind og finde, hvor man kan se, jeg tror, det er de mest sprøjtede frugt og grønt, så er i hvert fald man i hvert fald skal undgå. Sådan noget som jordbær er noget af det mest sprøjtede, og tager man sådan en som banan, jamen så er den jo trods alt sprøjtet uden på skallen, hvor en jordbær er sprøjtet direkte på overfladen. Så der vil være nogle ting, hvor jeg sådan vil navigere, hvis det var mig. Men som udgangspunkt, så køber jeg altid økologisk frugt og grønt, når jeg er ude at handle. Ja. Og generelt mad. Altså, jeg gider simpelthen ikke at spise og drikke gift. Nej. Det er sådan en aftale, jeg laver med mig selv. Altså. Ja. Og jeg tror faktisk også, du har lavet oversigten i shortcut med de her forskellige fødevarer, man lige skal holde sig lidt fra. Så ja, den er faktisk ret fedt bare at slå op i. Ja, den ligger ind. Den er i bogen shortcut. Yes. Ja, det er rigtigt. Ja.